Okay, så for at claim, lad os antage, at det er jeres hus, med jeres kister herinde i, så kan I skrive /kit claim. Så får I en guldskov, nu havde jeg allerede inde i forvejen, men det var lige for at vise jer det. Så fordi der er et lille minimumsantal på, hvor stort claimet kan være, så går I eventuelt lige lidt væk, giver lidt af plads til ligesom at skulle bygge på. Så tager, lad os sige, her, det er måske fint nok. Så højre klikker I for hver hjørne I skal have. I højre klikker først derover, går hen til modsatte hjørne, og højre klikker på det modsatte hjørne diagonalt. Og så har I lavet jeres claim. Hvis I så spiller med nogen, så kan I skrive trust. Vi claim Rasmus i det her. I mit claim her, så kan han bygge herinde, han kan ødelægge ting osv. Og hvis der er nogen, vi er ud af det igen, som jeg har trustet, eller jeg trustet den forkerte, så kan jeg skrive untrust. Untrust vil være Rasmus igen. Det er sådan, det fungerer. Sådan claimer I.